God lørdag aften. Den er så lidt hårdt. Jeg har lige optaget 20 minutter på engelsk. Jeg byggede det Lego der. Det er bare ligget her 10 dage uden at bygge noget. Så jeg skal også videre med det her. Men det er fordi tit jeg er træt og sådan noget. Der har også været for varmt og sådan noget. Men jeg har lige lavet en video om jeg snakker om jeg kunne tage til Tokyo. Tokyo, hovedstaden i Japan. Og som YouTuber optage en masse videoer, så der er sådan nogle billige internetcaféer. Vi har sådan nogle billige døgnåbne internetcaféer, så du kan lege nærmest fra ja, en halv time til en time, tre timer, seks timer, og ni timer, 12 timer og 24 timer. Og man kan godt sove der, man kan bruge det som hotel, som billig hotel, for det er sådan små aflukket, nogen har så åbne. Nogle er sådan helt lukket, som et lukket rum. Og nogle er sådan åbne i toppen. De bliver også kaldt manga kisas eller sådan noget. Internetcaféer. Nej, nogle er sådan internetcaféer med sådan masse sådan nogle japanske tegneserier, som hedder manga. M-A-N-G-A. Det er sådan nogle, de bliver også kaldt manga kisa, tror jeg på japansk. Det er sådan nogle tegneserier i internet, hvor man kan lege sådan en lille boks. Det er ikke som kapselhotel, det er ikke på den måde, kapselhotel er ikke på den måde, det er sådan en lille kise, en lille rumagtig, man kravler ind i og sover. Der er sådan en lille rum med en computer, hvor man sidder på sådan en stol, der er der sådan en madrasse, fylder på eksempel, nogle af dem fylder madrassen sådan en hel gulv. Og så sidder man på sådan en ryg, en stoleryg, man kan sidde der. Og så er der bord, aircondition og gratis wifi. Og mange af de steder, de har også gratis te og kaffe inkluderet i prisen. Det er gratis te og kaffe og sodavand, og så er der gratis mad også. Der er også gratis ris og karry og mysesup, så er der altså inkluderet mad. Det er jo sådan all inclusive, nogle af dem. Det er jo så med mad, og så er der så badeværelse også og vaskemaskiner, og så nogle af os har opholdsrum også. Der er som end også nogen, der har gratis alkohol. Det er så nok, for jeg så der fra 17 til klokken et eller andet der. Det er så ikke døgnet rundt, der er gratis spil. Det har sådan en helt bar med spiritus og sådan noget, men jeg kan bare tage. Der er så forskel på de der. Der er forskel på de der internetcaféer, ligesom alt muligt. Der er sådan nogle helt discount numre, så er der sådan nogle lidt bedre, og så er der sådan nogle luksus. Så er der jo sådan forskel i prisen jo, for det er helt billige til medium. Og så er der forskel på, hvor store de rum er. Nogle er sådan nogle, ligesom sådan nogle kontorbåse, hvor der er lukket dør, og så er de åbne. Så de åbner op i toppen der. Nogle er sådan nogle helt lukket rum. Helt lukket rum, og nogle er også til to personer. Nogle har nærmest sådan et lille lukket rum. Det er sådan en ligesom skibskehytte, hvor der er sådan en køjeseng, du kravler op og sover. Jeg skal lige videre med det her. Jeg har lige opladet den her. Der er bare ligesom sådan en lille mini kahyt, hvor der er nedenunder, hvor man sidder på sådan en kontor, ligesom en gamer-kontorstol med sådan en computer med internet. Men det er jo ikke sådan nogle super gamer-computer. Det er jo ikke et gamer-café på den måde. Det er sådan nogle gamle computer, ligesom sådan en Intel Core i5 8. generation. Det er sådan nogle gamle computer. Så, men der er jo gratis wifi, at jeg kunne så bo der. Mellem 20 og 30 dollar. Altså 30 dollar er kun 210 kroner, så man kan sove der mellem 30 og 40 dollar. Så skal man lege sådan et 12 timer. Så har man 7 timer til at sove i, og så har man et par timer til at spise gratis mad og gå i bade og vaske tøj og sådan noget. Så der er sådan nogle fællesarealer, men der er jo så alt muligt, der er forskel for kvaliteten af nogle steder. Og de ligger altså også helt ind i centrale Tokyo. Det er som de kalder Shinjuku, der er sådan et forlystelseskvarter. Der er mange japanere, som render rundt der og filmer. Dem følger jeg også på YouTube, der følger mig på Twitter, så kan I jo se, at jeg har retweetet mange videoer. Med sådan nogle japanere, der render rundt og filmer på gaden der. Og det er møller, altså der er jo mennesker, det er jo helt sorte mennesker der om aftenen jo, om natten også. Så, men der er meget rent på gaden i Japan, og du ser altså ikke folk, ligesom i andre i Danmark, der du ser ikke en masse fulde unge mænd og teenager, der bare vælter rundt i en kæmpe brænder, står og brækker sig og tisser op ad dørene og sådan noget. Det gør man altså ikke i Japan. Man ser altså ikke, selvom de drikker også meget i Japan, du ser altså ikke nogen fulde mennesker på gaden der. Der bare går og roer og skriger og sådan noget.
Det er sådan meget mere skjult. Men hvordan de kan drikke så meget i Japan uden at blive fulde, det ved jeg ikke. Så enten så er de alkoholikere, mange af dem. De drikker altså rigtig meget japaner. De drikker altså, det er sådan noget sake, spiritus. De drikker øl og sake. Men så spiser de til gengæld meget mad. Nej, når de drikker i Japan, jamen, så spiser de mad til. Det er så nok det forskel. De sidder ikke bare på et værtshus, som i Danmark, der sidder og drikker øl 10 timer. De går ud og spiser noget ris eller andet og kød og sådan noget. Og så drikker de sådan noget sake til, så får mad i maven samtidig og øl og sådan noget. Altså selvfølgelig ikke alle sammen, men mange gør på den måde. Så der er enormt rent, i Japan, også på deres toiletter. Jeg tror ikke, der er nogen japaner, som vil have lyst til at bruge mit badeværelse der. Selv en hjemløs japaner vil nok ikke bryde sig om at gå på mit toilet eller badekar. Så altså, selv på de der billige internet, sådan nogle discount internetcaféer, deres badeværelser og der hvor man bader og toiletter, de er simpelthen så rent, du nærmest sidder og spiser mad på brættet. Og du sidder nærmest og spiser mad på gulvet, du sidder og smører robotsmad på direkte på gulvet. Der er nok ikke alle steder, men der er så utroligt rent. De er meget, meget renlige japanerne og tager hensyn og sådan noget. Jeg tror også, det er et trygt sted at være youtuber. Det er ikke sådan, at hvis du render rundt på gaden i Tokyo, der er nogen, der ser, du render rundt med kamera og sådan her. At der er nogen, der begynder at råbe af dig og løber hen til dig for at slå dig eller tage dit kamera og sådan noget. Det tror jeg godt, man kan opleve i USA og mange andre steder. Der er nogen, der ikke synes lige pludselig, at man skal have lov til at filme. Så er der også lav kriminalitet og sådan noget, men der er jo dårlige mennesker alle steder. Jeg har også lagt mærke til, at der er så mange fra Afrika i Tokyo. Jeg tror, det er mange fra Nigeria eller sådan noget. Der er sådan nogle mange nigerianer der. De hedder nigerianer for Nigeria. Der er altså rigtig mange afrikanere, når man ser på gaden der, hvor der er unge afrikanske mænd er der. De er nok der for at arbejde. Så der er sikkert også, man kan også risikere at få stjålet sine punkter og ting og sådan noget. Men altså, jeg har jo siddet 20 år i min lejlighed nu og klog, så det er altså lidt stort spring for mig at hoppe op i et fly og så flyve 15.000 km væk til Tokyo. Og skal klare mig 6 dage alene i en by, hvor der bor hvad der 40 millioner mennesker og sådan noget. Det kræver i hvert fald, at jeg har penge i hvert fald. Jeg skal lige lave folderen til den her. Nej, det er jo faktisk billigt. Du må lige huske, altså $30, det er jo, altså, det er jo kun... Det er altså nu dollarkurs meget højt, den er 70 kroner og sådan. Så det er lidt over 200 kroner. Man kan sove der 9 timer og sådan. Og det er også, men der er så ikke meget forskel. Nogle steder var der kun $1-2 forskel, med for eksempel fra 9 til 12 timer. Hvis man bare betaler $2-3 mere, så kan man få 3 timer ekstra, så kan man få 12 timer. Nej, jeg synes, det er 12 timer, det er nemmere. Hvis man tjekker ind klokken 8 om aftenen, jamen, så har man til 8 morgen, eller hvis man tjekker ind klokken 9 aften. Hvis man tjekker ind klokken 9 aften, men altså, det er jo åbent 24 døgnet. Du kan altså også tjekke ind klokken... du kan tjekke ind klokken 4 om morgenen til 4 om eftermiddagen. Og så kan du gå rundt helt... Altså, det hele Tokyo er fuldkommen døgnåbne. Så du kan også gå rundt hele natten til klokken 5 om morgenen. Og så tjekke ind klokken 5-6 morgen til 6 aften. 5 morgen der kan du tjekke ind, 4-5 morgen kan man tjekke ind til 4-5 eftermiddag. Og så fortsætte om aftenen og lave video. På den måde ved jeg så ikke, at man kan tjekke sådan skæver til, om man kan lege 18 timer. Det kan man jo nok, så skal man nok bare have 12 timer, og så skal man købe et modul mere, 3 timer for eksempel, hvis man skal have 15 timer. Så lad os lige finde min Lego. Jeg skal lige lave en Lego map. Nej, det kunne det er jo sådan nogle ting, der vil kunne forandre min YouTube-kanal. Ja. Hvis jeg kunne lave sådan noget, komme ud og rejse. Det skulle ikke lige være Tokyo. Jeg synes, det er lige lidt for langt væk. Og starte med at...
med at flyve så langt væk. Jeg synes, jeg er for langt væk, når jeg ikke er vant til at rejse og sådan. Men jeg kunne tage alle mulige andre. Jeg kunne tage til Hamburg eller Berlin eller sådan. Og til Stockholm. Jeg har aldrig været i år. Jeg har været i Stockholm en enkelt gang som år. Jeg kunne tage til Stockholm og også været rundt. Helsinki og sådan noget. Eller bare cykle til Sverige eller andet, gør noget, kom væk, kom lidt ud og lave noget andet video, og bare sidde med lejlighed. Men det kræver altså også, kræver at jeg har penge til det også. Men nu skulle den her video handle om, at jeg snakker om de der internetcaféer. Altså en japansk internetcafé er altså ikke det samme som et kapselhotel. Det er ikke det, jeg snakker om. Det er ikke sådan et, det de kalder kapselhotel. Det er ikke sådan et kapselhotel, hvor man sover i sådan nogle bitte små rum, hvor man kravler ind og sover med sådan en forhæng for. De der internetcaféer, det er sådan nogle små rum. Nogle har altså åben loft. Nogle har bare væg og dør, men du kan låse din dør. Og nogle har helt lukket. Det er sådan en lille skibskehyt. Det er sådan en lille mini-kahyt der på 5-6 kvadratmeter, sådan en lille en der. Jeg tror også, at der er også til to personer og sådan noget. Man kan lege nogen, der er sådan lidt ekstra store til to personer. Men det vil man altså ikke kunne gøre i Danmark, som man laver sådan et der i København, så vil det altså blive brugt til narkomaner og prostituerede, sådan der kommer med deres kunder og skal lige lege en boks der en time. Eller to, eller så vil det komme til rumæner og sådan noget. Så jeg tror ikke, man kunne gøre sådan noget i Danmark. Jeg tror ikke, du kunne lave sådan noget internetcaféer med sådan små bokse i Danmark. Men det er altså, det ene er også meget god. Sådan et billigt vandrehjem på en eller anden måde med internetcafé. Så konceptet er meget godt, så det kan lade sig gøre for en forretning ud af det i Tokyo. Jamen, så man også kunne gøre det i København, jo. Men jeg tror bare, at japanere, de er så anderledes end os. De er meget mere hensynsfulde og sådan ting. Jeg tror ikke, du vil kunne gøre det i København og Berlin og sådan noget på den måde. Fordi så vil det blive misbrugt. Det vil simpelthen blive misbrugt af sådan nogle, dem, der gadeprostituerede, der går og trækker kunder på gaden, de vil komme der. Og tage deres kunder hen i de der dobbeltkabiner, så de også sidder og leger kabiner for at tage stoffer og sådan noget. Hvis du kan lege sådan en kabine en time, så leger nogle af narkomanerne bare lege en time, og så prøve at sidde og tage deres stoffer og sådan noget. Så det vil blive brugt til alt muligt, og også kriminelle vil bruge det til at møde og sådan noget. Jeg tror ikke, man kunne gøre det i Danmark sådan noget. Men ideen er jo meget godt som kapselhotel. Man skal bare have et sted lige, man kan sove 7-8 timer, som man lige. Hvis man kan sove 7-8 timer, og komme i bad, og få noget at spise, og få vasket sit tøj og sådan, jamen så kan man jo klare sig. Altså hvis man er form for boligløs på den måde, så skal man jo så bare have et sted, og lige kunne sove 7-8 timer. Jeg havde tænkt på at lave ligesom man har et fitnessklub. Man har en fitnessklub, der er medlem, koster måske 300 kr. Om måneden. Man kunne lave sådan nogle klubber på den måde, med for eksempel 500 kr. Om måneden. Hvor der er adgang til vaskemaskiner, wifi og alt muligt. Hvor med at lænestol og tv og sådan noget, og man kan være der. Så kunne man have... Jeg ved ikke, om vi bare med at blive lidt billigt til at kaffe og sådan noget. Det duer altså ikke, fordi det vil blive misbrugt. Og så kunne man jo så gratis kaffe med pris, så kunne man jo se, om det kunne gøre gratis kaffe til. Og så gratis og sodavand og sådan noget. Det er bare sådan noget billigt noget. Kunne man godt gøre det. Så, altså hvis man har... Når jeg laver det sådan en klub, jeg tænker på, at man kunne lave sådan en klub, medlemsklub. Så kunne man også bare kalde det Moku TV Fan Club, som jeg laver det der. Det er sådan et sted, som koster så 300-400 måneder og sådan noget. Man kunne prøve at se, så altså 100 medlemmer gange 300 måneder nu. Det er jo så 30.000. Det er lokalt, så kunne man måske lege et lokal der til 20.000.
måned. Men altså København får altså bare ikke meget for 20.000. Jeg bliver nødt til lige at komme i gang med at uploade det her. Nej, altså det er jo, København er jo sindssygt dyrt. Man tror ikke, man kan leje meget lokalt. Man kan ikke leje noget stort lokalt i København for 20.000. Man skal også garanteret 50.000 om måneden eller 100.000 og sådan noget. Nej, du kan ikke leje sådan et stort lokale der på 200 kvadratmeter for 20.000 midt i København for 20.000. Det tror jeg ikke, man kan. Sådan et stort lokale, 200-300 kvadratmeter.